Først og fremmest er det pasformen, der er vigtig for mig, at det sidder ordentligt, og så at når jeg er ude i de forskellige situationer, at de kan tåle kulde, og de kan tåle vand og fugt, simpelthen, så jeg ikke får våde fødder. Når det er så koldt, som det har været her på det sidste, så er det utroligt dejligt, at man ikke skal tænke over, at man måske får kolde tæer. Man kan tage sine støvler på om morgenen, og så ved man bare, at man kan være ude i alt slags vejr, uden man har problemer. Der er noget lethed i den, og der er en god fleksibilitet. For eksempel hvis man skal ned i huk og ned i knæ, så giver de rigtig godt efter. Der har der været lidt forskel med, hvor stiv den er i skaftet, og det er den her ikke. Så det er rigtig dejligt. En af de gode ting ved de her støvler, det er, at de er hurtigere at forære på med den smarte snaplukning. Den klikker lige på et par gange, og så sidder den, hvor den skal. Og det er specielt, når vi er ude som nogle kunder, hvor man har noget udarbejde og indarbejde, man skal ind, og så hurtigt støvlen af, så er den nem lige at tage, og så hurtigt at klikke på igen, når man skal ud. Og der har ikke nogen snørebånd, som eventuelt bliver våde, når det er vådt vejr. Sådan. Ja, så tager vi det. De støvler, jeg har gået i før, og så dem her, der er det her helt klart en rigtig god støvle. Den er dejlig varm, og pasform er perfekt, og jeg har ikke haft nogen problemer med at de er nye. De har simpelthen passet fra dag 1. Jamen, jeg tænker meget over med fodtøj i dagligdagen, fordi det er jo noget, man har på i rigtig mange timer. Så hvis ikke det sidder ordentligt og fungerer perfekt, så har man jo en dårlig dag.